Lige inden den her video starter, vil jeg lige have lov at sige, at det her er en del af en ny serie, jeg vil prøve at køre, hvor jeg altså laver videoer sammen med min klub, og det kommer altså mest til at være klubhygge, og jeg kan desværre ikke garantere, at mikrofoner eller lignende er så perfekte, men jeg har prøvet at gøre det bedste ud af det. Hej og velkommen tilbage til en ny video på min kanal. Hvis ikke I allerede har gjort det, vil jeg som altid anbefale jer at gå ned og trykke subscribe og slå klokken til, så I får en notifikation, hver gang jeg lægger en ny video op. I dag er vi sammen i klubben! Yeah! Ja, yeah, sådan. Yeah. De her søde mennesker, So-So, Emilie, Laura og Veronica, de har lovet mig, at de vil give mig en rundvisning i deres stald. Og det tænker jeg da bare, vi skal prøve. Og vi starter med Laura. Så er du klar på det, Laura? Ja, det er jeg. Og hvor har du stald hen? Så forsvandt du. Jeg har stald til Steve's. Okay, lad os alle sammen tage hen til Steve's, så. Jeg mangler So-So. Du mangler So-So. Hvor er So-So hen? Sådan der. Okay, perfekt. Velkommen til min stald. Jo, tak. Det er et flot sted, du har stald, kan jeg se. Er det hyggeligt at dele stald med Ana? Ja. Ja, okay. Så vi må bare gå ind. Ja. Yay. Det må jeg. Vi skal bare lige vente lidt. Jeg skal lige hjemme. Sådan. Ej, se nu der. Der er en stald. Lidt. Hvor mange heste er det, du har? Jeg har 20. 20 heste? Ej, det bliver spændende. Ja, yeah, det gør det. Nå, men så må vi se. Jamen, hvad er det så for nogle heste, du har? Jeg har her min klubhest, Guldblomst. Guldblomst. Se, guld, hvad hedder han? Ja, Guldblomst og Guldfugl. De er gode venner. Ja. Jeg kan ikke se. Best friends forever, altså. Best friends forever. Jeg kan bare virkelig godt lide, at du har den der guld, hvad hedder det, medalje deroppe på. Jamen, jeg tænkte, det var oplagt, fordi at det de gyldne, altså. Jamen, det passer lige præcis det. Måske vi skal alle sammen bare tage en guldmedalje på vores heste. Det kunne da se meget godt ud. Altså, hvorfor gør vi ikke det? Så kan vi blære os endnu mere. Flammehæld. Den er kun en anden plads. Ej, ev. Ja. Det var trist. Desværre. Flammehæld. Wow, den er fin. Og hvor får man den henne? Den kan man få ind på Starstation. Ja, det er den. Jo. Nå, okay, så det er derfor, jeg ikke har set den før. Hvad, ja. jeg synes lidt lilla og rød. Er det tiltænkt, at det skulle passe sammen? Nej, eller? Men det er fordi, at jeg bruger den kun til champ, så den bare er et andet. Nå, så det er bare noget, der sådan, har tre hurtighed, eller hvordan? Ja, det er bare midlertidigt, så den ikke ser helt. Nå, okay. Så den lige skal føle sig inde. Ligesom hvad er det her altså? Det er en araber. Ja. Er det en af de gamle araber, eller nye? Nej, det er de nye. Ah, jeg synes stadig, de ligner hunden i ansigtet. Det ligner virkelig bare sådan en hund med et aflangt ansigt. Det er mørkstjerne. Mm. Den har et rigtig flot sæt på, jeg kan faktisk godt lide det. Den der, sådan jeg prøvede at finde de der benbeskytter, der passer bedst til. Ja. Ej, den er i hvert fald mega fin. Altså, jeg kan godt lide den der sådan kølige blå, der. Ja, det synes jeg også passer ret godt til. Det minder mig sådan noget, sådan rigtig sådan snøvær. Her har jeg min starterhest. Den der sadel der, jeg er så vild med den. Jeg vil så gerne have den. Men man kan bare ikke få den mere, det er så trist. Nej. Og dengang, altså dengang den var der, der var jo noob og sådan noget, så der kunne jeg ikke, jeg havde ikke råd til den. Ah, der var jeg lige med 10-12 stykker. Ja, det er jeg nu. Ej, 13, men stadig. Ja, her har jeg minimist, jeg ved ikke, selvom det ikke er mini. Det passer lige til vores kluboutfit. Sådan. Ja, sådan, mand. Jeg synes ikke, den er så lille, eller? Den er meget stor. Big mist. Og hvad for en har du så derinde? Jeg har min brune Lusitano. Flower Angel, så blomsterengel. Wow, den er virkelig pæn, den her brune Lusitano. Jeg overvejede lidt, om jeg også skulle få den. Den er mega cute. Den der lille sådan plet, den har på næsen. Nå. Ja, og den er også sådan lidt på noget, en lille bitte smule lyserød. En lille trekant. Ja, jeg elsker. Jeg ved ikke hvorfor, at jeg synes, det er så sødt med de der lyserøde ting på næsen, men det var mega cute. Ja, også på løvehjerte. Ja, på løvehjerte, det er så fint. Her har jeg min Connemara. Åh, det er Ana! Ja, hej Ana. Hej Ana, hvordan går det, Ana? Heksen pige til at forvandle hende til en heks. Men hvad? Nej, til en hest. Jeg aner ikke, hvad du snakker om. Nå, Ana, er du kommet hjem fra efterskole? Hvad laver du her? Gemmer du dig, eller? Ja. Det er sødt, det der kommer sådan helt ned til hovedet, eller i hovedet. Wow. Ja, så det giver faktisk mening, men sådan nu sådan. Åh, det er jo Basse V2. Blue Prince. Jeg elsker grøn. Jeg elsker grøn til de der mustanger.
Ja. Det er så pænt. Det er mega pænt. Ja, videre til næste, som er min Clydesdale, eller hvordan man siger det. Nå, ja. Ej, den ser bare mega blød ud. Den har sådan rigtig meget pels. Hallo, Katrine, prøv at se, når man går ned ad den, ikke? Mm. Så står man sådan stille op i luften. Åh, ja, og så falder man lige lidt. Ja. Ej, hvor underligt. Men jeg kan godt lide sættet til, det er rigtig flot med det der gule nede. Mm, det er faktisk virkelig flot. Jeg er helt vild med det. Hold da op. Mm. Hvis de bare laver et lidt pænere gult underlag, så vil det være perfekt. Ja. Løvhjerte! Hej, løvhjerte, jeg savner dig! Ja, jeg ville ikke efterligne den helt vildt, så jeg valgte ikke at tage babyskytterne. men ellers så er det løvhjerte, og den hedder løvhjerte. Ja. Nå, ej, det er ikke noget imod. Det synes jeg er mega sødt. Løvhjerte er simpelthen så kær. Jeg kan godt lide, at du godt kan lide det der sæt, jeg har valgt til, fordi det er sådan meget anderledes, føler jeg. Ja, det er mega sødt til den. Ja, så er der sådan hjerter og lilla og lyserød. Jeg synes, det er så sødt. Åh. Ja, det var også ret billigt, så altså. Var det så? Ja. Åh, hvad? Sådan. Altså, det var bare forhold til de nye springsædler eller sådan. Nå. Ja, de er virkelig dyre. Ej, hvad ser vi godt ud, når vi løber her med vores sæt? Ja, der har vi kirsebærdrømmer. Åh, hvor den fin. Det er en af de der kirsebærheste. Ja. Det eneste, jeg synes er lidt ærgerligt, at man ikke kan ændre manen. Men den er nok, den vil heller ikke være så god, hvis man ændrede den, tror jeg. Nej, så vil der ikke være blomster i. Jeg er mega øver, at jeg ikke købte den. Og her henne på den anden side har vi den anden magisk. Og den er jeg ked af, jeg ikke har. Den er virkelig pæn. Virkelig, virkelig pæn. Jeg synes, jeg prøvede at finde en grøn, der passede til. Mm. Det synes jeg, du har gjort meget godt. Ja, yeah, det synes jeg. Jeg synes, det er mega flot. Jeg kan ikke lide, at du har alle de der Anas yndlingssedler. Jeg synes, jeg har set dem lidt for meget. Jeg har kun én hest med den på. Så har jeg her Moonrider. En arkeltik. Den har bare ikke lige fået lov til at få udstyr på. Nej. Hvor er det samme? Ja. Og jeg har lige brugt min Mustang lidt mere end den her. Nå, så den er det der grønne på. Ja. Åh, jeg elsker den Mustang. Ja. Der er mini. Her har vi mini. Den har bare det her blå sæt på. Det er faktisk mega sødt. Det synes jeg er fint ud. Det kan jeg godt lide. Åh, mini. Altså, jeg kan ikke se på den uden bare at tænke mini. Hvad er det, jeg ser med mine øjne? Det er en gammel pony. Sådan der. Ja, Katrine, jeg ville have givet den nye sæde på. Den kunne ikke være på den her type hest. Hvilken nye sæde? Den nye springsæde. Kan den ikke være på den hest? Nej, det kan den ikke. What? Ej, det har jeg ikke engang tjekket. Det giver ikke nogen mening. Den nye springsæde står, kan ikke være på den her type hest. Nå. Ej, hvor underligt. Det har jeg slet ikke vidst. Iste! Ja, så fordi jeg elsker Iste. Selvfølgelig skulle jeg sige en hest, der hed det. Jeg gad bare ikke helt efter din Ane, og jeg havde også før Ane. Og jeg vidste ikke, man kunne kalde Iste. Nå. Det går nok. Det er lidt lige meget, altså, der er så få navne, og der er så få heste, men efterligner jo ikke folk bare, fordi man køber den samme. Virkelig. Den bruger det samme sæt som en Lusitano, fordi jeg lyder rigtig pænt til brug. Ja, det er det altså virkelig også. Det skiller sig virkelig ud fra hesten. Ja. Og det er det Grey King, den grå konge. Ja. Kongen er grå. Og så Emilie, hun har købt en, der hedder Grey, hvad var det nu? Queen. Nej, Grey Queen. Nå, så det er kongen og dronningen. Ja. Det er da smart. Der mangler bare lige en sadel. Men det passer virkelig godt til. Den der springsædel. Jeg gider ikke at brænde alle mine starcoins af på de der springsædel. Det giver god mening. Men jeg har to af dem og skifter rundt på dem. Hov, jeg har lige to heste mere. Har du to heste mere? Hold da op. Jamen, hvor er de så henne? Dem har bare lige skiftet ud. Ja. Nå, de er lige kommet hjem fra folk af. Ja, det er en pony. Det er Poppy. Pony en Poppy. Det er Popsy. Popsy. Hvorfor tænker jeg altid på Pepsi? Yeah. Det er en fjordhest. Ja, yeah, det er. Den bruger jeg i dinosaurdalen. Nå. Ja, det var egentlig bare min stald. Var det din stald? Ej, tusind tak for rundvisningen. Hvem er så den næste, der gerne vil have æren af at vise sin stald? Så vi ser frem til Zoe. Ja, det er genialt, der var. Jeg ved det. Ej, det kan jeg ikke tage æren for. Hvor du stald hen, Zoe? Steve's. Okay. Lad os lige beatbox. Ja. Jeg tror ikke, der var noget beatbox. Du er bedre end mig. Du er meget bedre end mig til det der. Det er en kage, det der. Det kan vi heller ikke.
Og det var så en ny stald ved Steve's. Ja. Yeah. Hold da op. Og hvor mange heste er du så? 20 heste. Wow. I ligner alle sammen hinanden på grund af det der hår. Jamen, hvem er det her så? Det her, det er så Silverwings. Hvad er ras af den? Så kan de gøre noget. En American Paint Horse. Nå, ja okay. Bruger du den så til mesterskaber, eller? Ja, jeg skal bare lige have den trænet op. Det var sådan en, jeg fik sådan en lille smule billet. Hvordan gjorde du det? Og så har du sådan en lille sød islander. Oh. Galaxy Dream. Nej, hvor den sød. Galaxy Dream. Level 6. Har du nogen i level 15? Ja, jeg har 4, tror jeg. Nåååå! Ej, det er en af de flotte Chingutiks. Det er Isdag! Isdag! Hvem har købt det? Det er Sasu. Ja. Ej, den er super fin. Den har det der med, den kan virkelig godt lide Ice Tea, så derfor der er sgu noget Ice Tea. Nå, så den er rigtig glad for Ice Tea. Og så der er Mint Cloud. Ej, nej, hvor den nuttede. Du har også, du har været med i Bedunas Cup? Ja. Så det er derfor, du har den her, er det ikke? Jo, det er det. Men den er mega sød, altså. Den kan jeg godt lide. Winter Crystal. Hold da op. Ja, den er den sød. Den er mega sød. Hvor får man overhovedet den hen? Jeg føler ikke. Den får man i vingården. Nå, jeg tror bare aldrig, jeg har lagt mærke til den. Den er jo mega cute, fordi den har den der sådan sorte manke. Ja, den har manke, virkelig meget lyserød hernede. Ja, jeg tror, det er det, jeg har faldet for. Sådan lyserød på næsen, det er mega cute. Og jeg ved ikke lige, hvorfor. Altså, hvorfor har de sådan noget lyserødt? Er det bare fordi, at det er sådan deres hud? Ja. Og så har vi jo selvfølgelig vores allesammens Obsidian Dragon, a.k.a. Obsidian Dragon? Hold da op, det er sådan rigtig Minecraft-agtigt. Du har lige købt den, har du ikke? Også kendt som den nyeste medlem af min stald. Du har lige købt den. Sådan der. Det er godt, det er godt. Du har klubhesten. Fedt. Det kan vi godt lide. Jeg synes, det er et fedt navn. Hold da op, der er en kæmpe, kæmpe stor friserhest. Og der er en til ved siden af. Wow, okay. Ja, og så eftersom de her to lige står ved siden af, så kom de faktisk i par. Har du købt to på én gang? Nej, de kom i par. What? Hvordan det? Det ved jeg ikke. Det var en gammel mand, som havde dem. Så magtede han ikke at have dem mere, så jeg gav dem. Cool. Midnight Shadow og Snowfall. Ej, hvor er de søde. Jeg er ikke selv så meget til friser, men de er altså pæne. Jeg kan godt lide, at de står sådan og poserer hele tiden. Ja, det var også det, jeg mest valgte for dem. Ja, det kan vi godt lide. Og så, er det en af, det er en af de nye, er det ikke? Ja, en af de nye. Vinkemash. Vinkemash. Og så har du også det nye sæt. Ej, hvor godt. Vinkemash. Nå, ja, okay, sadlen er ikke. Men jeg synes faktisk, den der sadl passer meget godt til alligevel. Altså, virkelig godt til. Winter Mystery. Ej, det er så sødt. Hvorfor har du ikke valgt den der skal have flætninger? Fordi jeg er faktisk ikke så glad for de der flætninger, men det var mere fordi, så mig og en af mine veninder, vi kunne kende forskel på vores heste, fordi vi købte dem sammen. Jeg synes, de er mega søde, de der flætninger. Men det er sikkert bare mig, altså. Jeg synes også, de er virkelig søde, specielt den i halen. Den kan jeg virkelig godt lide. Ja, den er mega sød. Altså, jeg synes, det er lidt mærkeligt, at den har den der sådan ned af hovedet. Men det skal den vel have, hvis man skal flætte den så. Man kan vel ikke flætte det tilbage? Nej, det tror jeg heller ikke. Ej, de er mega, mega søde. Og så har du flere heste. Baby Hurricane. Ja, okay, det er en pony. Jeg kan godt lide, du har næsten ikke sæt til din heste. Nej, jeg skifter sådan meget med en sæt til de fleste af mine heste, og så har jeg så et hjemsæt til. Det er ligesom mig, Katrine. Ja, okay. Jamen, det kan jeg slet ikke sætte mig ind i. Jeg synes, alle mine heste skal sættes. Det er fordi, at så bruger man heller ikke så mange starkons. Du har lidt af de samme ponyer som mig, synes jeg lige meget. Man kan altid se ting flere gange. Morning Diamond. Det var så min allerførste pony, som jeg fik af min mor. Nå. Ej, den er sød. De er søde. Havde du flere end det her? Er der flere ude på folden? Ja, hun har 20. Ja, jeg kan lige hente dem, hvis der er. Hvis I lige går ind i stuen. Ja, hvis I lige går ind i min spisestue herinde. Så. Ja, så venter vi lige ind i spisestuen. Så. Ja, det tror jeg bare. Lad os, nej, ikke sidde ind i mig. Hallo. Hvad er det? Der er ligesom to stole. Så må du sidde på hook, Laura. Nej, jeg sidder mig bare her. Så kan du sidde på hook. Goddag, i dag er det Laura og Katrine, der sidder ved et bord. Og så er Emilie over for os. Ja. Det er jo hyggeligt, det her. Jeg siger, jeg går lige hen og kigger mig selv i spejlet. Vi er vokset sammen. Nej, jeg gik. Vi er vokset sammen. Spejlet virker ikke. Jeg har ikke noget spejlbillede. Åh, nej. Ja, nej.
Jeg må være vampyr. Zoe, hvad gør vi? Ja, vi er vampyr. Du må hellere skynde dig at hente din heste. Spejlet virker ikke. Spejlet virker ikke. Jeg tror mere, det er også der ikke virker. Ej, så skal vi se det. Så hvor er det så henne? Vi starter Riverdale! Nej, jeg elsker den her hest med det her sæt. Ja, hold da op. Hvor har du fået det der sæt fra? Det er et sæt, man får i Pona. Når man har fundet alle de der edderkopper, så får man sådan sæden, og så først får man... først mener jeg, at man får underlaget, og så får man hovedtøjet, og så sæden. Jeg kan ikke huske det. Der får jeg faktisk også sådan... Er det en Welsh pony, eller hvad er det? Ja. Jeg synes nemlig, de har sådan mange muskler. Men det var, jeg fik den faktisk fra ham der ene bånd. Jeg fik den sådan ret billigt. Det er godt at høre, fordi du har godt nok mange heste. Er den her også ny? Eller har vi set den? Rust Crown. Den har godt nok meget sådan lang pels. Den har man lyst til at kramme. Altså, det har man virkelig... lad os lige... Han er også meget kælen, faktisk. Nå. Har du overhovedet nogen heste i level 15? Ja, min friser var i level 15. Nå. Cherry Crow. Du har sådan en. Ja, okay. Jeg er mega øver, og jeg har ikke købt noget. Jeg er glad for, at jeg har min. Jeg er glad for, at jeg har begge to. Ja, jeg ved ikke. Jeg tror igen, jeg ville have haft begge to, men der er nok mange heste, jeg godt kunne tænke mig. Stardust. Det var faktisk den første hest, jeg fik. Nå, er det din starter? Vent, er det din starterhest? Det er ikke min starter. Nå, okay. Det er naboen. Okay. Nå, det er påskesedlen, er det ikke? Jo, det er det. For ellers synes jeg aldrig, at jeg har set sådan en gul sadel før. Ja. Den er lidt mærkelig. Ja. Og den er godt nok crazy. Hvor har du fået den sadel fra? Jeg mener faktisk... nej, jeg kan ikke huske det. Nå, okay. Men kan man få dem mere? Det ved jeg ikke. Har aldrig set det før. Underlaget, det må være fra påske, er det ikke? Underlaget er vist fra påske. Aha, okay. Har du flere heste? Jeg har sådan fire heste. Nej, to heste. Ja, underlaget er på påske. Har du to heste mere? Hold da op. To heste mere. Dem skal vi også se. Ligesom med Anas hest, den er ret vild, så ja. Så den skal vi passe på. Wow, den er stor, den her. Ej, den er sød, den er sød. Det var en Clydesdale. Clydesdale. Og den er regnbuesæt på. Vi elsker regnbuesættet. Ja, det er lidt af regnbuesættet i hvert fald. Jeg har solgt det. Spirit! Det er øjenbrynmanden! Øjenbrynene! Woo! Men er du ikke hest? Nej, øjenbrynmanden. Man kan ikke have sådan nogle øjenbryn og så være en hest. Altså. Ja, lad os lige være enige om det. Har heste overhovedet øjenbryn? Jamen, tusind tak for rundvisningen, så. Det var da mega hyggeligt. Det var så lidt. Og så har vi da kun en tilbage. Ja. Emilie, vi skal da også lige se din. Ja, det skal da. Nå, men så kommer vi da til den tredje og sidste afdeling af Steve's. Det er lidt som om, at der ikke er nogen, der er stald andre steder end Steve's på nær mig, som her i Moreland. Der er heste her. Skyfly. Ja. Og hun er faldet lidt i søvn, min staldpige. Hvor er hun henne? Jeg kan ikke se hende. Hold da op, der. Den er virkelig pæn, det her. Er det en starterhest? Ja. Jeg er lidt misundelig. Kan man virkelig få en så pæn starterhest? Men var det sådan her... Var det sådan her Bedunas så ud først, eller var den anderledes? Nej, den havde hvid mane. Hvid mane. Men var det sådan her, den så ud? Ja, den var rød. Nå, okay, så har jeg nok set en tilsvarende. Ja, okay. Jeg har spottet en mini. Den er ikke skidt. Ja, den købte hun i dag. Virkelig? Ja. Den er seriøst nu, så. Vi kan godt lide minier. Og så om det ikke er en mini, bare fordi den ligner mini, vel? Men jeg kan kun se mini, når jeg kigger på den. Det er også et meget fint sæt til. Altså faktisk rigtig godt til. Jeg vil gerne kalde den Southwell, eller din efternavn i spillet. Men den kunne ikke hedde Southwell. Nej, den kunne godt hedde South, men det kunne ikke hedde. Ellers ville hun have kaldt den det. Ja, okay. Her har vi Angel Girl. Angel Girl? Den ligner Pepsi. Pepsi Girl. Ja. Og det er slet ikke meget til. Er den glad for Pepsi? Ja. Det er godt. Pepsi. Jeg har fået med Pepsi resten af mit liv. Nå, så der er Pepsi hernede? Ja. Yeah. Den har allerede drukket sit Pepsi, der er ikke mere tilbage. Jo. Så havde jeg lige snuppet noget Pepsi. Er det så Pepsi Max eller almindelig Pepsi? Almindelig Pepsi. Pepsi smager bedst. Almindelig Pepsi smager bedst. Ah.
Pepsi Max. Det skal være Pepsi Max, du. Jeg tror lige, du skal ændre lidt på, hvad du giver den. Den skal slet ikke have så meget sukker. Det kan den slet ikke tåle. Fjordhest. Jeg siger bare, hvad det er nu. Den er for modet. Den er mega sød, den her. For jeg elsker så de der tykke heste, de er så søde. Jeg synes ikke, den ser tyk ud. Jeg synes, den ser sådan meget muskuløs ud. Ja, jeg har også set der med samme sæt. Lyserød er også bare pænt til den her. Det synes jeg også. Mm. Jeg heller ikke, at den var tyk. Jeg, sådan, jeg elsker bare tykke. Specielt de der tykke ponyer, de er så søde. Yeah. Ja, de der begynder. Ja, I love it. Åh, Klubhest. Hvad hedder den her? Den har Miniforn. Miniforn. Jeg prøvede sådan med mange heste, som den ikke kunne savbrede, men det kunne den ikke. Ja, de kan ikke hedde savbrede. Minifall, så det må være mini efterår, den hedder. Åh, hvor den pæn! Vinke mig. Ej, hvor den fin. Det er virkelig flot med det der lilla sæt der til den. Åh. Det er en venindehest. Nå, så der er en, der har en tilsvarende. Ja. Yeah. Jeg synes, de er så søde, lige nu som små pandaer. Fordi de har det der mørke rundt om øjnene. Jeg håber, hun ser med nu. Ja. Nå, ej, hvor den fin. Jamen, har du flere heste end det her? Ja. Det er lidt som om, der skal stå en herinde. Jeg kan bare ikke se den. Der er ikke nogen. Nå, okay. Okay, jamen, sådan er det jo. Red Sister. Den er faktisk mega pæn, jo. Ja, hvorfor er den der... What? Hvorfor er det der pæne udstyr fra? Fra bonusshoppen. Fra bonusshoppen? Ja, det er det, når man køber Star Rider Lifetime. Jeg har aldrig set det der i bonusshoppen. Okay. Jeg tror, jeg skal kigge igen. Fordi det er godt nok pænt. Hold da op, hvor det pænt. Og herover står der også som om... Men hvorfor står der... Jeg tror... Men hvad? Jeg tror, at der skiltene er fra den anden stald i øjnene. Nå, ja. Ice tea. Yeah. Det er en Pepsi-hest mere. What? Hvad er der med jer og Pepsi-heste? Ja, altså. Yeah. Laura sagde, at du sagtens har Pepsi-sættet på... Vent, den hedder Ice Tea, og så en Pepsi-sæt. Næsten godt hedder Pepsi. Jeg tror ikke, jeg hedder Pepsi. Så er Grey Queen her. Grey Queen. Åh. Ej, den er også fin. Er det bare en pony? Ja. Det er en kone til min Grey King. Nå, okay. Så skulle den da nærmest have sådan et sæt, der mindede lidt om. Nej, men det ville være for underligt, for så ligner det bare twin-test. Jamen, hvis den havde sådan... din havde jo en blå, så hvis den her havde sådan, det ved jeg ikke, lyserød eller rød eller sådan noget, så ville det passe godt til. Ja, det kunne passe. Det synes jeg, I skal overveje. Det kunne være sejt. I har lukket mig ind! Luk mig ud! jeg gik selv. Var det alle dine heste? Ja, det var det. Ej, tusind tak for rundvisningen. Det var da mega hyggeligt. Tak for rundvisningen. Ja, tak. Så er der fællesbad. Okay, det lyder mærkeligt. Nå, men det var hyggeligt. Husk selvfølgelig alle sammen, hvis I har set til enden, selvfølgelig gå ind og tjek vores Instagram profil ud. Vi har en Instagram profil til klubben, og hvis I kunne tænke jer at være med i klubben, så har vi en venteliste. Jeg sætter et link til ventelisten ned i beskrivelsen. Der er lige nu sådan 100 eller flere på ventelisten. Men vi har en lang venteliste, men I kan skrive jer på ventelisten, hvis I har lyst. Så hvis I har nyt videoen, selvfølgelig gå ned og like videoen. Skriv en kommentar, hvis I godt kunne tænke jer flere videoer med folk fra klubben. Det kunne være meget hyggeligt. Og jamen, tusind tak, fordi I ville være med. Yeah. Tak, fordi vi måtte være med. Selvfølgelig. Altid. Yeah. Og så må I ellers bare have det rigtig godt til næste gang, vi ses. Hej. Hej. Hej.